systematisk tyvstart. Samtlige seks startende er startet. Det må være en gyldig start. De nu kommer over halvdelen af vejen, og det betyder, det her er gældende anden gennemløb i semifinalen, og vi har Shelly, vores fucked up afro, på en flot, flot, sikker førsteplads. Han klarer hoppet i fin stil, og han kommer igen. Vi har dobbeltstyr, vi har tætdobbeltstyr, vi har kickbokseren inde. Vi har et fantastisk løb. Vi har et fantastisk løb. Vi har en død stol. Jeg ved ikke, hvad der foregik. Vi stod hernede og hyggede os. Vi havde ingen anelse om, hvad der skete. Har vi et godkendt gennemløb? Vi har et godkendt gennemløb, mine damer og herrer. Den netop afviklede, meget kaotiske anden semifinale er godkendt. Og vi har altså fået ikke bare en vinder, men vi har fået tre finalister fundet. Shelly, kom herover, min ven. Du var suveræn. Tak. En ting er råstyrke. Ja. Du er lægemiddelgørelsen af Michelangelos Davidsstatue, når man ser på dig. Du er hugget i granit, men noget andet er teknik. Ja, det betyder faktisk noget. Ja. Teknik betyder faktisk noget. Du havde en sikker stil, og du har fundet din måde at gøre det på. Jeg synes, det kører, ja. Det kører rigtig, rigtig godt. Der er ingen tvivl om, at du er i finalen. Du har gjort en blændende karakter i den indledende runde, og du har lavet en flot semifinalsejr. Super. Mange tak. Tak skal du have. Skal vi lige snakke med kickbokseren? Må jeg forstyrre dig igen, mester? For du er halv over det hele. Hvordan går det? Jamen, jeg tror, jeg kommer ind på den anden plads, så det går jo meget godt. Work hard, fight hard. Lige præcis. Jeg er glad for, at du har den hjelm på. Jeg står deroppe og tænker, det bliver svært at komme hjem med sådan en skæv skæg. Det er skæv skæg og skæv næse, og så må vi tage den derefter. Det er godt, det var flot.